velkommen til. I dag har min lille søster Olivia med, og i dag så vil vi lave en spørgsmålschannel. Lad os komme i gang. Hvor mange år er jeg? 8. 1-0. 1-0. Hvad for et spil kan jeg lide at spille? Skal jeg give dig en lille ledetråd? Ja. En ledetråd. Starter med M. Minecraft. 1-1. Fem bilmærk på 5 sekunder. Men hun kan ikke læse. Så det er sig 5 bilmærker på 5 sekunder. Skoda, Jaguar, Ford Mondeo, Ferrari, Audi. Så 2-1. Der er jo gået 5 minutter for lang tid siden. 5 sekunder. Nå, 5 Nævn sekunder. 5 YouTubere. Morten. Naja. Hvad hedder de til efternavn på deres kanal? Mønster, Naja Mønster. Albert Dyrlund. Og det er ikke Anton, som der er 2 sekunder til. Tony. Brugt. 2-1. Ellers skulle vi ikke lave sådan, hvor man trækker et point fra, så nu har du 0. Det laver vi sgu. Nej. Hun har 0. 2. 2-0. Nej. Så er din tur. Nævn 4 spil. Minecraft, Sniper, GTA 5 og Call of Duty. Så sig Freo. 3-0. Nævn 4 fodboldklubber. Var det sekunder? Mm-hmm. Okay, 10 Barcelona, sekunder. FC Barcelona, Real Madrid og Brøndby. Færdig. Du nåede det ikke. Nej. Hvor mange år er min far? 35. Fuck this shit up out. Det må jeg sige. 4-0. Nævn 9 sange på 10 sekunder. Rasmus Sebak, Joey Moe og 0 til hende nu. Okay. hvor mange Pokémon har jeg? 0. Har du overhovedet Pokémon? Nej, jeg har fået installeret det. Jeg mener, jeg spurgte. Spørgsmål, mor? Fint nok. Så har du 0 Pokémon. Hvor mange tv har jeg haft? 1. 2. For helvede, jeg Jeg har faktisk 3. Jo, for vi havde det der med mor engang, der stod der. Ja. Hvor mange telefoner har jeg haft? 2. Ja. 5-0. Yeah. Hvad mener du? 5-0? Ja. 1-0. 5-1. Fordi jeg vandt. Du vandt ikke. Nå. 5-1. Hvornår lærte vi vores første video? Den kan I se nede et eller andet sted derhenne. Fordi, Abonner. eller derhenne, eller derhenne. Fordi at i den sidste spørgsmålschallenge, jeg lavede, det var, at en af mine venner, William, han var med der, og det var der, vi sagde. Og ja, det var faktisk alt. Så det var det.
Og så skal I huske at like nedenunder og abonnere. På den røde knap. Abonner derhenne, hvor der står abonner. Og I kan følge mig på Snapchat. Hellerup Dren. Tak. Hej.